Jeg hedder Julie, og jeg elsker fashion. Jeg bliver super inspireret af folk omkring mig, og jeg elsker at lære folk at kende, hvis stil er helt anderledes end min egen. Hvad tænker de, når de sammensætter et outfit? Hvor får de deres inspiration fra? Og vigtigst af alt, hvordan kan de have nosser nok til at hvile så meget af dem selv? Jeg har fundet de sejeste danskere, hvis klædeskab jeg skal hjem og besøge. Velkommen til min nye serie. Velkommen til Stylesrum. Så vi er på landet, hvis I kan høre hunden og mennesker råbe, så er det derfor. Det er her, hvor jeg er vokset op, og det er en af mine gamle veninder, vi skal ind og besøge. Og hende har jeg ikke set i virkelig lang tid, men jeg har fulgt hende meget på Instagram. Og det her det er nok noget, det jeg har glædet mig allermest til med serien, det er at komme ud og vise jer nogen, som I måske ikke kender allerede, men som jeg synes har en helt fantastisk og unik stil, som I helt klart skal lære at kende. Hun hedder Felicia, og hendes Instagram den er her. Jeg synes, hun laver nogle sådan vildt crazy og modige valg med hensyn til hendes tøj, og jeg er rigtig spændt på at se, hvordan hun vil style mig, og hvordan jeg vil have det i hendes tøj. Så lad os bare komme ind. Jeg er rimelig sikker på det her. Hej! Hvor er det længe siden? Ja. Yeah. Hej, godt at se dig. Det er virkelig mærkeligt at være tilbage i Hårlev. Ja. Yeah. Hej! Det er kameramand i dag. Ja. Felicia i... hvad hedder det? Blod? Kød og blod? Er det ikke det, hun siger? Jo. Jeg husker det værelse, det har jeg været før. Ja. Okay, det her værelse, jeg kan huske din seng, men sidste gang jeg var her, var det meget mere hvidt og enkelt. Ja, men jeg tror også bare, at det var sådan, på det tidspunkt, så havde jeg ikke så meget som sådan udtrykket, hvem jeg var på mit værelse. Jeg elsker sådan nogle collager og sådan farvekoordinering og sådan noget, og så var jeg sådan, okay, så laver jeg sådan et blåt bord. Så det er sådan det blå og det sølv er sådan her, og så derover har jeg sådan rød og gul og... Så det sådan, hele er bare lagt i sådan farver, nærmest ja. Lidt. Mm-hmm. Jeg tror også, det var noget af det, som jeg sådan blev mest fanget med, det der var sådan, du ved, hvad din stil er, og den er sådan weird og anderledes på sådan en cool måde, ikke? Sådan, ja. Som ingen kan sådan tage fra dig. Mm. Men du bruger også billederne på en anden måde, end jeg har set før, så jeg vil aldrig nogensinde kunne tænke at sætte de ting sammen. Ja. Det her spørgsmål er nok det, der er svært for folk at svare på. Mm. Men hvordan vil du beskrive din egen stil? Det er også svært, fordi jeg føler ligesom, at jeg er ikke sådan feminin hele tiden. Så synes jeg bare, at min stil bare er meget unik. Så jeg føler, at jeg ikke kan sætte ord på det, fordi at den ene dag, så er jeg mega casual, du ved, sådan en kæmpe hoodie. Og store bukser, og det er det. Og nogle hoops eller noget, ikke? Ja. Så dagen efter har jeg nederdel og lange sokker og alt muligt forskelligt. Du er mere sådan en hele tiden. Karakterpræget type, der går efter viben, i stedet for at gå efter det her, jeg er maskulin eller jeg er feminin. Ja, helt vildt meget. Mm-hmm. Noget, jeg ikke kan lide, det er at sætte mig selv i bukse. Yeah. Jeg kan godt lide, at sådan, jeg hele tiden kan være flydende. Yeah. Så sådan, hvis sådan en dag, jeg føler for at se ud sådan her, sådan lidt mere sådan rå aesthetic, og så næste dag kan det være noget helt andet. Mit skab er virkelig... Jeg vil ønske, at jeg havde et større skab. Fordi alle mine, altså mit tøj er bare sådan crammed in. Men jeg prøver at sådan koordinere, ikke? Du ved, skjorter her, og så er det sådan for mørkt til lys, ikke? Okay, du har meget mere allerede, end jeg har. Så når det gælder i mit skab, er bare sådan en bunke, ikke? Men jeg prøver, ikke? Og så langarmet sådan mørkt til lys, og sådan nogle crewnecks-agtige mørkt til lys, og så t-shirts mørkt til lys, og så sådan nogle toppe, og så nederdel og lang nederdel og kjoler. Mørkt til lys. Men mit skab er ikke stort nok. Nej, okay, kender følelsen. Tøj og sådan noget. Men det er meget tøj. Er det genbrug, eller hvordan? Ja. Ja, sammen nærmest. Så du ejer faktisk nærmest ikke noget, der ikke er genbrug? Nej. Nej. Jeg tror, at sådan... jeg tror, der er mange, når de ikke har sådan mega mange penge og sådan noget, så tænker de sådan... Ej, jeg kan ikke så godt ud af, jeg kan ikke have en fed stil eller et eller andet. Men det er mega løgn, fordi at du er lidt bevis på, at det kan man. Tøj for genbrug. Altså virkelig, og hvis du finder nogle gode genbrug, som ligger sådan ved Nørrebro, Østerbro og sådan noget, uden for Indre København, så er priserne mega billige. Altså den her nederdel var 20 kroner, den her var også bare sådan et eller andet 15 kroner. Men de faktisk var laver du ikke også meget DIY-tøj, altså tager og så laver det op? Ja, du ved, så hvis jeg har en t-shirt, hvor jeg sådan, ej, jeg bruger den ikke, så smider den aldrig ud, så klipper jeg den. Så klipper den og syr den om, eller sådan gør et eller andet andet. Så du syr også selv? Det er ikke bare, at du klipper lige nu? Nej. Okay, fordi jeg... Det er bare håndstød. Shit. Fordi når jeg går ind i en genbrug, så kigger jeg bare rundt, ikke? Og sådan, jeg kigger igennem hver evig eneste tøjstativ. Hver evig eneste stykke tøj. Fordi når man går i genbrug, så skal man have tålmodighed. Og sådan have overskud til at kunne sådan danne sig et overblik, ikke? Og så når jeg kigger på en bluse, så tænker jeg ikke, den her, den er ikke mig. Nej. Så tænker jeg sådan, hvordan kan den blive mig? Ja. Altså, hvad kan jeg sætte den sammen med? Kan jeg klippe den? Mm. Kan jeg syne lidt om? Eller sådan, hvad hvis jeg prøver den her slags kæde over? Så får den sådan en anden vibe på en eller anden måde. Så sådan, derfor, jeg tror, det er derfor, jeg har så forskellige tøj hele tiden på en eller anden måde. Det er fordi, når jeg går ind i en genbrug, så er der ikke én ting, jeg går efter. Det er bare sådan lidt... Du ser muligheden i det hele. Ja. Okay, jeg vil rigtig gerne se, hvis du har dine tre yndlingsitems.
Wow. Hvis du siger sådan, det her, det er bare mig. Den her halskæde, ikke? Mm. Har jeg på hver dag. Har du selv lavet den? Den her kæde er fra sådan nøglehandler. Så var bare sådan ikke igen. Og så er den her fra tieren. Nå, okay. På Roskilde Festival, så skulle jeg have en nøgle til mit telt. Og så var jeg sådan, ej, der bruger jeg bare på der. Og sådan, jeg elsker den, fordi det er lige meget, hvad jeg har på. Så ser det bare nice ud. Ja. Og sådan, man kan have noget mega feminin på. Og så er den sådan ret sådan chunky og sådan lidt sådan det nøglelås eller sådan. Total statement. Så jeg kan virkelig godt lide den her. Sindssygt. Og sådan bare generelt smykker. I don't know. Det er ret svært det der med yndlingsting, fordi at det skifter. Altså, du ved, jeg tror der er mange der har en yndlings t-shirt, ikke? Mm. Og så bruger de altid den i et outfit eller noget. Ja. Men jeg har det virkelig sådan, at hvad end lukket jeg går efter eller noget. Altså lukket jeg går efter eller et eller andet, ikke? Ja. Eller stilen. Så er det bare den t-shirt eller den nederdel eller det der passer til ind i det sådan look jeg har i mit hoved, ja. Siger jeg mening. Så du har ikke decideret noget yndlings til på hver gang? Altså andet end min smykker, så er det sådan legit bare... Okay, lige nu sådan, det outfit du tænker, det er jeg sådan gladest for. Ja. Mest stolt af. Hvad kunne det så være? Jeg elsker sådan nogle her nederdel at gå ud, så jeg tror sådan noget her. Hvor at der er noget farvekoordinering. Ja. Og så at der er sådan en nederdel, som går sådan ud eller et eller andet. Og så nogle lange strømper, som går ind. Så du er sådan lidt skolepige-style-ish? Ja. Altså, du all over the place. Det er altså et nyt outfit hver dag-agtigt, ikke? Sådan eller andet. Det hele skal bare udforskes. Ja, ja, ja. Det der med inspirationskilder og sådan noget, det er sådan lidt... Jeg bliver inspireret af rigtig, rigtig mange ting. Så hvis vi starter på sådan mere sådan normal plan, som jeg tror, sådan folk forstår. Så vil jeg sige sådan, på Instagram for eksempel, så følger jeg folk, hvor jeg føler, de har en nice stil. Yeah. Det er ikke nødvendigvis min stil. Nej. Det er bare, hvis jeg føler, det er nice stil, så har jeg nogle mapper ind i, du ved, sådan gemte. Mm. Ind i på Instagram, så har jeg en, der hedder... Sådan bare hedder fashion, så det er bare tøj. Yeah. Og så der er en, der hedder A-look. Yeah. Som betyder sådan det komplette, så det er sådan håret, make-up, tøjet, hele viben ved det. Så gemmer jeg det. Så hver gang jeg føler sådan, ej, hvad skal jeg på i dag? Sådan, jeg ved ikke, jeg har ikke noget inspiration. Så kigger jeg der, og så får jeg noget med det samme. Sådan jeg ved at scrolle ned og sådan. Fordi du har allerede gemt det forhånd. Ja, præcis. Det er mega smart. Hvis man er en person, der har svært at finde ud af, hvad man skal have på. Sådan. Yeah. Hvis det er sådan mere abstrakt-agtigt, så føler jeg, at jeg bliver inspireret af rigtig mange forskellige ting. Og sådan, jeg elsker film. Yeah. Jeg elsker film, og jeg elsker, når jeg kan se, at altså sådan kostymedesigneren på filmsættet har virkelig sat sig ind i viben. Mm. Eller sådan aesthetic af selve filmen. Så der kan jeg blive inspireret vildt meget. Yeah. Sådan, ej hvor nice, det der, det er faktisk lidt sådan futuristic, ikke? Sådan sci-fi film. Mm. Så ser man det, så tænker man, ej, det ville jeg aldrig kunne gå med, eller sådan, det her det er for mærkeligt. Men det synes jeg er mega fedt, fordi så er det sådan, ej, de der sådan skuldre, der er lidt brede, det kunne man jo godt prøve at sådan en... Incorporate, ja. Så det er mere sådan, hvad ting får dig til at føle, når du ser på det. Nu snakker du om smykker. Ja. Sådan, har du tasker, sko eller sådan noget? Er det meget også bare sådan, hvad altså, du lige finder? Jeg har nogle sneakers. Jeg elsker, at du er lige så stort rodehoved som mig. Det gør mig simpelthen så glad inden. Altså sådan, it's like, there's beauty in the mess. Okay. Det giver mening for mig. Så jeg bruger altid, så jeg har mine hvide Air Force og mine sorte Air Force. Og det er sådan de der standard sko, jeg bruger, ikke? Så hvis jeg har et outfit, som er sådan meget lyst eller et eller andet, så tager de hvide på. Mm-hmm. Og så de mørke sætter dermed på. Og så har jeg et par andre, men generelt bare sko. Altså jeg ville ønske, jeg havde flere. Men sneakers, like, they're expensive. Mm-hmm. Så hvis du sådan, det er ikke altid, du kan finde et eller andet genbrug, og så er din størrelse og sådan noget der. Ej ja, det er virkelig så en struggle. Det er det svære ved genbrug, det er netop sådan noget med sko og sådan noget der. Mm. Men hvide, sorte sneakers, det er min go-to. Og så har jeg nogle forskellige tasker, så jeg har en sort lædertaske, som er sådan... Med mørke look, så har jeg en rød taske. Og de er alle sammen på genbrug? Alle sammen, ja. Så har jeg en guld taske med sådan en kæde. Og så har jeg sådan en lille sølv en her. Og sådan det er alt sammen ud fra sådan, har jeg guldsmykker på, har jeg sølvsmykker på. Er det noget mørkt tøj, er det noget lyst tøj? Er det sådan et eller andet? Er det meget sort, skal der bruge noget farve, så tager jeg en rød taske på. Sådan. Okay, så du er bare ved farvekoordination all the way. Der er ikke noget med, at vi mixer og matcher farverne eller hvad? Jo, det kan godt ske, men jeg tror bare, at sådan, generelt så giver det mening for mig, hvis det er kolde toner og varme toner, så er det sådan den linje, jeg går efter. Så det er, sådan, det er lidt sådan OCD-agtigt, du bliver lidt glad ind i, når det hele bare passer sammen? Virkelig meget. Sådan virkelig meget, og specielt hvis sådan... min øjenskygge er samme farve som min taske, som er samme farve som min stribe, min sneakers og sådan. Okay, du går bare all in, når det kommer til outfits. Ja. Fordi jeg tror, noget af det, jeg glemmer sådan noget, hvad makeup kan gøre for et outfit. Ja. Jamen, det gør så meget. Altså, jeg gik i folkeskolen, specielt i sådan 7. 8. 9. klasse. Der vidste jeg virkelig ikke, hvem jeg var. Og jeg tror, at jeg havde nogle idéer om, at jeg kan godt lide det her, og jeg er meget passioneret omkring det her. Mm. Alligevel så gik jeg virkelig meget op i, hvad folk synes om mig. Mm. Og jeg ville virkelig gerne bare være den pæne pige. Jeg vil gerne have, at når man kigger på mig, så tænker man, hun er pæn. Mega kedeligt. Altså det tænker jeg jo nu, sådan, ej hvor er det kedeligt, men det var det, jeg gerne ville have.
Så jeg kiggede på tøj og tænkte sådan, sorte stramme bukser. Fordi så får man lange ben, og man får tynde ben, og det er nemt. Og man ved, at det ser godt ud. Ja. Så jeg med en sort t-shirt, en sort tanktop, en sort bodystocking, et eller andet, der sidder stramt. Mm. Fordi jeg ved, det ser godt ud. Og man tænker, ej hvor er hun pæn. Jeg gik så meget op i, hvad folk synes om mig. Jeg var så bange for, at folk ikke ville synes, jeg var pæn. Hvis du tog andet på end de sorte bukser. Ja, det er virkelig sygt at tænke tilbage på. Og det var det samme med min makeup. Det var ikke sådan, den her highlighter er mega flot. Hvad kan jeg tage på, som gør, at jeg ser pæn ud? Man skal bare foundation på, og så er en hel masse mascara. Ja, det var bare, det skulle man bare have. Ja, ja, det er så rigtig specielt det der med en masse mascara. Ja. Sådan, med mit øjne. Klumpe, klumpe. Ja, ja, jeg følte bare, der skulle være masser af mascara på. Og det var sådan, hvor at, så følte jeg mig pæn. Og så følte jeg mig god nok. Mm. Og det var det, det handlede om. Det handlede om, jeg vidste ikke, hvem jeg var. Jeg troede, min identitet var, jeg er pæn. Langt platinblond hår. Hun er en pæn pige. Det var det, jeg gerne ville have, min identitet var. Og det var mega tomt. Og det, der skete, det var, at jeg kom på efterskole. Mm. Og så fandt jeg pludselig ud af, at folk vil ikke være venner med dig på grund af dit udseende. Altså, drenge vil ikke snakke med dig bare, fordi du er pæn. Yeah. Det er, fordi du har en personlighed. Fordi du har et hjerte, og du er passioneret omkring nogle ting, og du går op i nogle ting. Der gik nogle måneder, før det gik op for mig. Yeah. Hvor meget, at jeg havde tænkt over, hvad andre synes om mig. Og hvor meget jeg totalt begrænsede mig selv hele tiden. Sorte stramme bukser og en sort bodystocking hele tiden. Når man gør det, ikke af sin egen lyst, men af lysten for at please andre, ja, ja. Så falder det til jorden, ikke? Det er det, problemet er. Det handler ikke om, at sådan, nu har du noget basic på. Det handler ikke om, at du har noget mere almindeligt på. Det handler om, hvorfor tager du det på? Tager du det her på, fordi du tænker, så kan hende der lide mig. Så kan jeg være bloggerpige. Mm. Så kan jeg få følgere. Så kan ham der lide mig. Og hvis det er det, man tænker, så er det en usund tankegang. Og så kan man ikke udtrykke sig selv som en sådan, han er jeg, hvis det giver mening sådan. Hvis jeg tager det af, føler jeg ikke, at jeg er mindre Felicia, end jeg var med den på. Og det er det, der bliver mega vigtigt, det er, at jeg fandt ud af, okay, folk vil gerne være venner med mig på grund af, hvem jeg er. Mit hjerte og mine interesser. Arbejdede jeg på det. Så jeg vidste, okay, jeg går op i det her, det her, det her. Så jeg arbejdede på det. Tænk mere på det. Sådan gav slip på det andet. Tvang mig selv. Til ikke at tage makeup på, for eksempel. Tvang mig selv til ikke at sætte mit hår eller et eller andet, og være ligeglad. Og det var mega svært. Sygt svært. Og det var jo der, hvor jeg fandt ud af, hvor meget jeg var sådan udskidt, hvis det gav mening. At jeg bare havde et helt forkert syn på mig selv. Jeg vil så gerne have tøjet på nu, jeg kan ikke vente med, jeg glæder mig så meget til at se, hvad du kommer til. Alright! Så jeg tænkte faktisk på det her. Og det er noget, som er sådan rigtig karakteristisk mig. Så der er noget farvekoordinering. Så er der en blazer. Jeg elsker blazer, så jeg har virkelig mange blazer. Og så en hvid almindelig t-shirt. Der kunne man godt bruge noget, der var lidt federe, men der tænkte jeg det. Du er meget til cropped, ikke? Jo. And then a skirt that goes out from the bottom. Like this. Og så skal du have nogle hvide knæstrømper, som går over knæene. Så må jeg se, om jeg kan bære det. Alright. Jeg føler mig sådan, som om jeg måske til modeshow, men jeg kan bare til lov med dig. Altså, det er virkelig sjovt. Jeg er lige sådan sejlet person på den måde. Nej. Det var meget sjovt. Okay. Det her, og så synes jeg, du skal have den her på. Fordi det er noget, jeg vil have på 100%. Så vil jeg sætte tage nogle sølv boobs eller sådan noget. Og så kan vi sølv, fordi at, så er det blå. Mm-hmm. Så er det sådan kolde farver. Ja. Så derfor er det sølv her til. Men det er bare, det var mega fedt det der. Sådan, hvor det hele er hvidt, og så er der noget blåt. Det er virkelig sådan, du ved. Det kan noget det her. Det er sådan business-agtigt, fordi at man har den der blazer på, men de der sokker, de er sådan lidt sexy-agtige. Det er ret sjovt. Ja, fordi jeg tænker virkelig sådan, on top it's business, on the bottom is fun. Yeah. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Præcis. Jeg var min efterskole, så var jeg ude at rejse, så var jeg i Sydamerika. Mm. Og så jeg en masse mennesker, som bare ikke havde noget, og overhovedet ikke har det, som vi har. De kan ikke bare gå ud og købe den der bluse fra Samsø eller Zara. Det kan de ikke. De er tvunget til at arbejde på en mark hele deres liv, for eksempel. Yeah. Og da jeg så det, og sådan, jeg blev tvunget til at have sådan en uniform på, vi havde sådan en efterskoleuniform, ikke? Wow, det jeg kan som menneske, er mit hjerte. Det er at snakke med mennesker. Det er, hvad jeg er god til. Det er ikke, hvor pæn jeg er. Det er ikke, om hvad de synes om mig. Det handler om, hvad jeg synes om mig selv. Men det bliver også meget tydeligt, så snart at du bliver kastet i en eller anden uniform og får sagt, at du ikke tager mig op eller hår på. Mm. Så hele en Felicia-uniform, som den, du havde på hele folkeskolen igennem, den kunne du ikke have på med. Nej. Så bliver man lidt tvunget til at sige, jamen, hvad er jeg så, når jeg ikke sætter mit hår, og når jeg ikke ligger min makeup. Præcis. Sådan her, hvem er Felicia overhovedet? Ja. I don't know. Men så fandt jeg ud af det lidt for lidt. Så startede gymnasiet, startede på Sankt Anna, så jeg skældte mig virkelig meget ud. Sådan platinblonde hår og full face og sådan høje sko eller sådan et eller andet. Jeg skældte mig mega meget ud, men på grund af det der efterskoleår, så havde jeg virkelig fundet, jeg elsker at udtrykke mig selv igennem makeup og hår og tøj. Ja. Og så gik det kun opad. Så nu er makeup
tøj og rå udelukkende en sådan udtryksform. Det handler aldrig om, synes han, jeg er pæn, synes hun, jeg er pæn. Det handler om, hvad du gerne vil sige. Ja, det handler om, hvad jeg gerne vil sige, hvad jeg synes, der er nice, hvad for en vibe vil jeg have. Det er bare, jeg er mig. Og så sådan her på min Instagram, så tror jeg, at ja, der er rigtig meget med vinkler og billeder og lys, men det er også rigtig meget med redigering. Mm. Og jeg elsker at redigere, og jeg snakker ikke kun sådan noget facetune og sådan noget face noget. Jeg snakker om sådan filtre og rammer og sådan... Hvilke apps bruger du? Sådan noget. Okay, så jeg bruger rigtig meget en app, der hedder Photofox. Mm. Det er min collage-app. Ja. Så det er den, man kan vende billedet om, og man kan lægge billeder oven på hinanden og sådan blur dem. Og så bruger jeg rigtig meget en app, der hedder Lightroom. Lightroom? Lightroom, det har jeg tørt op. Ja, så den kan man bruge til sådan filtre og sådan bare redigere billedet. Mm, så du får noget fedt lys, eller hvordan? Ja. Så hvor tager du normalt dine billeder? Er det all over the place, eller har du sådan et sted, hvor du rigtig godt kan lide? Altså, det er virkelig bare all over the place. Altså, hvis jeg skal tage et billede af mit ansigt, så er det her mega godt, fordi det er ligesom et ring light. Ja. Det er ikke et ring light, det er bare et IKEA-spejl. Og sådan, det der sker, det er, at lyset bliver sådan fordelt på hele dit ansigt. Så hvis jeg skal have et billede af min makeup eller bare mit ansigt, så sidder jeg her. Okay. Så sådan, enten så holder jeg den, du ved, vender den om, så jeg har det her kamera, ikke? Jeg tager aldrig billeder fra en kamera. Because the quality is too bad. Og så kan jeg jo se ind i spejlet, hvad jeg gør, yeah. Og så tager jeg billedet sådan der. Hvis nu jeg vil tage et billede herover, eller så stiller jeg det og vinkler det, så jeg kan se, hvordan billedet ser ud. Okay, det er et lifehack, det der. Jeg har aldrig tænkt på det. Det er ikke altså, man har en person til at tage billeder af. Det har jeg heller aldrig. Det er Magnus, jeg er træt af at tage billeder med. Ja, præcis. At vi tager den her, sådan her. Lyk. Og så holder du den der. Ja, så hvis jeg holder den her, så er det meget nemmere, ikke? Men hvis man kan finde noget, den kan sådan stabilisere sig selv på, ja. Så kan man sætte en self-timer, men det tager altid. Ja, det er for lang tid. Det er lang tid, og det er commitment. Altså, det er virkelig svært, for jeg tror, jeg skal vende mig til, hvordan man gør det, men jeg kan godt se ideen med det. Du ved, fordi så har man et nyt look, og så er man sådan, ej, jeg skal virkelig have et billede af det her, og så er man lige sammen med en person, og så er man sådan, ej, vil du tage et billede? No, Felicia. Du er fandme, om nogen forstod det der med, at man giver alt tøj en chance, fordi at du går ind i en genbrug og tænker sådan her, hvad skal jeg gøre ved den her? Okay, jeg klipper den op, eller jeg syr den om, og sådan noget, ikke? Altså, det skal man også være til, ikke? Men sådan... Der er muligheder for alle, altså du behøver ikke at spendere en formue på det. Ja, præcis. Og man behøver heller ikke at tænke sådan, ej, jeg kan jo, det tør jeg slet ikke det der. Jeg tør slet ikke at have en blå øjenskyg på. Jeg tør slet ikke at have den der mega farverige jakke på. Jeg ser fjollet ud. Det er kun Rihanna, der kan have det der på. Eller sådan et eller andet, sådan nogle undskyldninger, man laver. Det behøver man ikke. Og kan bare tage et skridt ad gangen. Hvis man ved med sig selv, at man er en person, der tit bare har sorte skinny jeans på. Eller en sort bodystocking, fordi det er pænt. Så kan man tage et skridt ad gangen. Mm. Så gå ind i genbrug og tænke sådan, den her t-shirt synes jeg egentlig er ret nice. Det udfordrer mig lidt. Altså det gør mig lidt bange, fordi jeg ved ikke, hvad folk synes om den. Men så køb den alligevel. Bare den ene t-shirt, og så tag den på. Og så tving en selv til at være ligeglad med, hvad folk synes. Mm. Også hvis ens veninde siger, at den ser mærkelig ud. Men det er svært, og det er en kamp. Og man kan også se, altså vi gik i 9. klasse nu, ikke? Du er færdig med 3.G, jeg går i 3.G nu, ikke? Og det er jo, altså... Ja, og jeg tror ikke engang, vi er færdige med at finde ud af, ikke præcis, hvem det er. Nej, overhovedet ikke. Men vi er da på rette vej. Ja, det er virkelig lang tid, ikke? Mm. Så det er ikke fordi, det er bare natten over, og sådan, wow, I found myself, og sådan, wow, nu er jeg mega extra, før mig mega basic. Det er overhovedet ikke sådan, det fungerer. Det er virkelig bare et skridt ad gangen. Altså, jeg siger ikke, at alle skal ligne en pop-up. Jeg siger bare, at det der med at finde sig selv, men det er virkelig vigtigt. Så det var altså Felicia, og jeg håber, I nød at høre hende fortælle om hendes stil og hendes handlinger til fashion, lige så meget som jeg gjorde. Jeg synes, det var super hyggeligt, og især at få en, der er så anderledes end mig, til at fortælle, hvad hendes rejse har været. Fordi vi har bare mødt hinanden, da vi var så basic, som det overhovedet kunne blive. Så det er virkelig sjovt at se, hvordan man har udviklet sig. Og jeg håber virkelig meget, I nød at se en, som I måske ikke kendte, og få noget inspiration for det. Som jeg altid gør, vil jeg lige fremhæve en, som jeg synes er super nice. Og selvfølgelig skal det være dagens kvinde i skysår, så vi lige bringer på banen, Felicia. Jeg valgte det her billede på hendes Instagram, fordi jeg synes, altså sådan... Jeg tror, det var det billede, der fik mig til at sige, hey, jeg skal have hende med i den her serie, for det bliver jeg simpelthen nødt til. Og hvis du også synes, at du sidder derhjemme og tænker, jeg har også god stil, og jeg er også mega nice, og sådan, jeg føler også, at folk kunne få noget inspiration for mig, eller du har en veninde, du tænker sådan, hun er bare cool, så få hende til at hashtagge Julie Hermann Style på hendes næste billede, og så kan det være, at hun er med i næste video. Husk at skrive det, hvis I har en god idé, eller bare skriv, hvis I har en fed kommentar. Like og abonner og kommenter, og ses vi i min næste video. Hej!